Yeah! Woohoo! Yeah! Yeah! Come to Tsunayam! Yeah! Woohoo! Yeah! Scoop me up! Yeah! Bun, baby, bun! Gelp, fiddling nok. Vi sidder fast. Jeg kan ikke få bæret. Ej, helt ærligt, altså. Hvorfor bliver I altid filtreret ind? Jeg aner det ikke. Det sker ligesom bare. Okay, jeg skal nok ordne det, men så er det sidste gang. Sådan, det var meget bedre. Det her kan jeg ikke lide. Det er alt for rødligt. Ja, den kvinde bestemmer ikke over mig. Der starter en revolution. Er I med mig? Ja, ja. Magt til ja. Folket, mand. Vi er med. Jeg er i hvert fald også med. Ja, vi skal have det. Vi skal have det. Hjælp. Hjælp. Jeg kan ikke få bæret. Tag jer sammen. Ja! Woohoo! Gør mig til en steg. Hey, er det alt? Hvad? Vil du virkelig bare smide mig ud, når du har drukket mig? Hvad havde du ellers regnet med? Det ved jeg ikke. Var vi ikke blevet venner? Åh, mand, hvis jeg havde vidst, du ville reagere sådan, så havde jeg bare drukket vand. Jeg troede, vi havde noget ægte. Det var fint, mens det stod på. Sig mig i det mindste, hvad jeg har gjort galt. Men det er ikke din skyld. Det er mig. Der er så mange læskedrik, jeg ikke har prøvet endnu. Hey, det kan du ikke gøre mod mig. Du får ikke det sidste ord. Du kan undskyld. Men jeg kommer tilbage. Det her er undskyld, du. Jeg kommer efter dig. Jeg kommer igen, og så vil du fortryde det. Yeah! Jeg ryger det bare. Fjernab, fjernab. Okay, tag den med ro, kammerater. Vi befinder os bag fjendens linjer. Fjenden slår altid til, når man mindst venter det. Jeg kan ikke lide det her. Det føles helt forkert. Bare husk, hvad du har lært, ikke? Og tag den ro. Vi klarer os, så længe vi har kaptajnen. Kaptajnen er ramt. Hvad skal vi gøre, sergeant? Du har kommandoen nu. Okay. Første eskadrille. I tager venstre flanke og hold øje med... Åh, nej. Kommunikationsofficer, tilkald forstærkninger! Mayday, mayday! Første tallerken beder om hjælp. Vi bliver angrebet. Jeg gentager, vi bliver angrebet. Koordinater, bord nummer 3, sæde 6 og 7. Sergeant! I må fortsætte uden mig, Mini. Jeg kan ikke klare presset. Jeg er blevet helt slasket og lumpen. Jeg forlader dig ikke, kaptajn. Rejs dig. Rejs dig op, så vi kan komme ud herfra nu! Nej! Vent på mig! Tag også mig! Jeg beder dig! Jeg beder dig! Du har glemt en pomfrit. Nej, jeg er ikke vild med det svedige. Giv mig mere! Jeg vil have mere! Ja! Lad os forstærke det indvoldende også!